sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi prøve at finde nogle teste nogle fidgets. Ja, og så skal vi skale dem fra 1 til 10. Ja, eller hvad den hedder. Ja. Så vi trækker bare en, så vi skiftes. Og så, ja, og så skal vi bare, og så sådan, når, hvad hedder det, at hvis vi har givet de her 2 10, så skal vi se, hvilken kan vi bedst se, så hvilken er den bedste. Ja. Så vi starter, og Agnes, vil du starte? Ja. Flad. Hvad giver du den? Vi skal også lige have de andre. Den har nogle med til dem. Ja. For eksempel den her. Hej William. Jeg tror, det er dem. Ja. Det er nok bare det sjoveste, når de er sammen. Ja, okay, nu trækker jeg. Vi skal lige skale den. 5. 6. 6 ud af 10, tænker jeg. Ja. Det er den her lille lort. Ja, en lille lort. Ja. Den er faktisk ret sjov. Den er blød. Ja. Det lyder sjovt. Ja. Fordi det er en lort, så giver det en lille med minuspoint, så den kommer ned på 5. Okay, må jeg mærke. Ja, vel. Var den på 6? Men ja, hvis nu ikke var en lort, så ville jeg nok have givet 6. Okay, de her, de er ude, hvis man er dem her, de her, de er. Ja, okay, nu er der Agnes. Og der er lang vej nu. Jamen, ja, måske laver vi en par 2. Den er allerede 20-10. Den er god, den er god, den er god. Men så tager jeg rører ved. Ja, ej, den giver vi 10, ikke? Ja. Den giver vi 10. Så den kommer der. Ja. Der. Så vil jeg den her. Det er også en lort. Er det? Med ansigt. Ej, hvad er det? En lille ballon. Den giver vi. Hvad giver vi den, Agnes? 9. 8. 8, okay. 8,5, ja. Så lige lidt med det mellem, det vil sige. Jeg har sådan den her derhjemme også. Den giver jeg lige 6. Ja. Ja. Meget hurtigt egentlig om lige. Nej. Jeg kan ikke lade være med at røre den her. Den er så dejlig. Ej, den pruttede. Ui. Den giver vi 4. Den som jeg godt lide, jeg synes den er sjov. Og så, så var vi jo enige om, at det var 4,5. For ja, lige med det. Den er 4,5. Den kom ikke lige med på mig. Den her stressbold, den skal.
Jeg ved allerede, hvad jeg skal vælge. Fordi jeg kigger ned i den. Okay, den lugtede ikke så godt, så det får en lille minuspoint for. Det er meget minuspoint. Det skulle jeg sige 2. 1. Okay. Den kom. Ej. Og så den her, den synes jeg er virkelig god. Den er blevet for Nu gammel. har jeg 2. Ja. Ej, den her giver allerede til at se, at jeg har bremset hjem. Men så er den god. Og hvis faktisk ikke så mange tilbage. 5. Nej, 7. Den her. Nej, den der.